Bobbelsæk. Jeg hørte det. Det er for tidligt. Ja, det er. Ja. Ja. Ja, det har du. Har du krasset mig lidt på ryggen? Vil du have krassemaskinen derovre? Den der kras, så du ikke får din negle på skidt, eller hvad? Den der træk derovre. Hvor længe var det egentlig, du trænede, da du var ung, siden du stoppede med at træne? Jeg ikke. I din alder. Hvad? I din alder. Hvornår startede du med at træne? Siden jeg var 15-16 har jeg trænet. Hvornår stoppede du? 15-16 siger jeg. Stoppede du, da du var 16? Nej, jeg stoppede nu efter jeg træner stadigvæk. Jeg cykler. Ja, men styrketræning. Ja, men jeg har maskinen derinde. Jeg har bare ikke sat den i gang. Far, må jeg starte med den? Ikke nu. Men må jeg ikke have den igen? Det er længe siden, jeg har trænet så meget min ryg, og Okay. det er ikke altid nemt. Vi kan sætte den frem om lidt. Min Krashåndigt. ryg kan godt klare nogle par minutters træning, Jeg er bare krashåndigt nu. for jeg er stærk, og jeg kan godt klare meget trænet. Du skal også se en film. Kan du krasse? Ja, det er godt. Papa, hvad sidder med din gamle papa? Shit, man. Skal du ikke tegne en elefant? Ja, jeg tegnede dig i stedet for.